Og det må det undskylde, men det lader til, at vi ikke kan filme den gang. Så mine lange videoer bliver i små bidder. Derfor, men ellers så kan jeg bare lægge ind på den næste video, det er lige tomme hjørnet. Jeg er tomme højre. Men det er den næste video, hvor jeg bare vil kunne lægge ind. Og der til videre. Men det er selvfølgelig ud, og der skal bare jeg giver et link nede. Og husk at komme med en kommentar på, om I synes, om jeg kan lave flere videoer, eller om I synes, det er dårligt, at jeg bare sætter. Fordi der vil det bliver. Og I kan komme med jer, der er med på, hvad for nogle videoer jeg kan lave. Fordi der vil jeg selvfølgelig lave, hvor jeg kan lave video med det. Det er noget, kontakt. Jeg er jo selv en nybegynder til det her YouTube-arbejde. Men selvfølgelig, så kan jeg ikke have hovedet at lave de her videoer så godt som muligt. Men vi fortsætter her på alle de flotte biler, når der er